I dag er det den 4. oktober, og vi har årets første fællesjagt. Vi er 25 skytter, og vi er 6 hundeførere. Så vi håber på en god dag med masser af fasaner, trods vejret. Det er vælter nu. De har noget orkanstyrke i Skagen. Vind er orkanstyrke, og her der ligger vi omkring mellem 13 og 16 meter i sekunder. Så det bliver en spændende dag med masser af udfordringer. Jamen altså, det der kommer til at ske, det er, at vi skal drive 4 såtter. Og ud af de 4 såtter, så må vi se, hvor mange fasaner vi kan få op at flyve. Vejret, det spiller selvfølgelig en vigtig faktor, men jeg tror på, at vi får nogle fasaner op. Og dem, der så kommer op, der skal folk være hurtige, fordi det bliver nogle hurtige skud og nogle rigtig hurtige fasaner, der kommer op i luften. I dag der regner jeg med, at vi cirka kommer til at bruge en time per så. Så vi ikke, det er god tid i forhold til en normal så. Men altså, vejret taget i betragtning, så synes jeg egentlig, det er passende. Så om lidt så går vi ud og holder en parole, og efter parolen så går vi op i jagtvognen, og så bliver vi kørt afsted til såtterne. Og så tager vi dem slavisk en efter en, og vi har 4 såtter. En fasan. En våd fasan. Der er meget blæst og lidt meget regn og sådan noget, men det er ikke det ideelle. Det er ude i Molière, skulle jeg til at sige næsten, at det er udenfor. Det bliver en kold omgang. Jeg tænker, en paraply er ikke meget i. Nej. Nej. Så, men jeg tror, at vi har mange gode skytter i dag. Jeg tror, det skal nok blive ramt noget. Nå, jamen, vi skal på jagt nu, og vi tager som sagt 4 såtter. Og jeg ved godt, der stod i invitationen, at der ville være et glas derude, men jeg tænker, at vi så lader en betragtning, så bliver det en hurtig tur, hvis der er nogen, der har lyst til det. Og så kører vi i hvert fald bare på, så vi kan nå ind i varmen, inden at det skal blive rigtig voldsomt. Så kører vi noget andet træk senere, til dem, der har lyst til at blive til det. Og ellers så skyder vi, hvad jagtvognen tillader. Den er oppe. Hvis der kommer noget så lader vi også den gå. Fordi jeg vil ikke have nogen lave skud i dag. Alle skud over 45 grader. Og hvis I kan se, at der er noget, der bliver anskudt i luften, så må I gerne hjælpe med at følge noget. Fordi at, der har været lidt afbud og sådan noget, så vi har kun 3 operatører i dag. Yes. Lækker brække alle sammen. Tak. Jo, det er ingenting. Vi har jagtvogn derude. Så den får vi lige fyldt op, til den der er frisk. Hundefolket er undskyldt, hvis vi bliver egen bil. Ja, tak. Og med det. Sådan. Så sidder bare og gør det. Fest.